skal ligesom gøre lidt mere på næsen. Er der en bums ind i næsen? Det var jeg sgu da ikke, vel? Tror jeg sådan der. Har jeg en bums i dag? Prøv bare at vise hende. Jeg skal lige se. Nej, jeg skal ikke slå op i min næse. Det er min egen del. Ej, det er Nej, du skal lukke mere næsen. Og det gør det igen. Jeg kan sgu da ikke mere, når jeg udvider efter at trykke den sammen. Udvide efter det. Ej, jeg så Jeg skal lige gøre sådan her. Ud med næsen. Så er der endnu mere godt, når du griner. Det var fandme grimt, når du gør det. Mit hjerte kan ikke holde til det. Kan du Ej, må jeg ikke prøve at farve din møg med en tysker? Jeg kunne godt tænke mig at prøve. Kunne du ikke fortælle det? Så kunne jeg bare lige farve med en sort tusch. Må jeg ikke prøve at farve din øjenbryn med en lilla farve? Du skulle til at sige farvefly. Jo, det må du gerne med en lille farvefly. Det var fandme. Det er det, du sagde. Det, hvad var det? Juice, eller hvad? Nej, jeg kan ikke huske. Kan du huske juice? Juice? Skal du have noget juice? Lad være, min bjæller. Bjæller, din. Klokkeklang. Det kan være, at man skal hænge dig op til jorden. Du er så dum, du er. Altså, lad være, når du hopper, så bjæller de også. Er der overhovedet nogen, der kender resten af den sang? Nej, jeg kan kun den der med Bente. Jeg kan kun den der frække version af den. Er det bjælleklangen med Bente? Nej, det er skiller mig. Og Bente på Bente. Nej. Bjælleklangen. Det. Jeg kan kun den der frække version af den der bjælleklang. Ej, jeg skulle se, om du havde en trøje indenunder. Ja, jeg har en bluse indenunder. Hvad med at lægge gå med sådan en tynd trøje i skole? Nej. Jo. Så vil du ikke få drengebesøg. Okay. Du skal ikke lave sådan en pjæse for mig. Bare med. Din strus hoved, mand. Okay, din elefantrøv. Ja, tak. Jeg er ikke blevet en elefandrøv, efter jeg er En født. flyvende, hvad siger du? Hvad sagde du? Jeg sagde, at jeg har ikke været en elefandrøv, efter jeg er født. Altså bare sådan en De har altså mega mange rynker. griserøv. Griserøv, altså sådan en lille duty. Nej, Har sådan en lille krøllet hår, sådan det er ikke bare røghår. vil du se? Nej, jeg ved sgu da ej. Så nu skal man da bevæge væk, tror jeg. Det ligner sådan en griserøv. Malene. Ja. Det gør ondt i min mave. Pust ud. Pust ud. Ind om munden, ud af næsen. Er du indmånding? Nej, sgu da. Skal du skide? Nej. Ikke endnu.
Hvad med dig? Nej, lad mig nu lige gøre det. Så er jeg frækt over i næsen, hvis du drikker mig op for helvede. Er du sur nu? Ja. Kan du se det lige nu? Nej. Bring. Jeg krøber mine ører. Så kommer jeg ind i skolen i morgen med sådan en blåt øre. Nej, du kan altså ikke få blå mærke på øret. Jo, man kan. Nå. Du skal sgu ikke gøre det på mig i munden. Vil du prøve? Men Jeg skal lige prøve. de kan man faktisk. boyfriend, Du har faktisk ret, fordi den er Du ikke skal ikke prikke mig i øjet, så Der er du kan ikke se der er ikke noget. noget blodomløb i ørerne. Jo, det er der, for ellers så vil de visne. Så vil de visne. Og vil du så falde af, eller hvad? Ja. Hvad fanden tror du selv, der skete med Michael Jackson? Det var hans næste! Ja, men den visnede også. Hallo? Marlene, den visnede også. Han lå der ved at grine. Undskyld. Mor visnede den, ikke også? Og så... Mor. Jeg kan ikke vide. Jeg kan ikke vide. Jeg glemte at vande den. Det er derfor, der kan det der øllebrand, eller hvad det hedder. Hvad hedder det nu, mor? Mor, hvad hedder det? Han lå øllebrændt i en by. Anne? Jamen, så kan jeg gøre det der. Jo, jeg har set det billede på Facebook af sådan en gammel dame, fordi hendes ben er ved at falde af, fordi det er blevet helt sort. Det er koldt brændt i hendes bad. Ja, også det. Marlene. Du skal ikke finde mig. Jeg giver mig lidt papir. Hvorfor vidste du det? Det kan ikke. Jo, det kan så! Giv mig det der kussepapir. Hallo? Au! Nej, de visner! Ved du, hvis du ikke vander en blomst, så er det fordi den ikke får væske nok, og så visner bladene. Det er sgu da ikke det samme som Jo, ørerne. jo. Du kan vende Og dine hvis du ører, ikke har vel? væske i kroppen, så kan du ligesom heller ikke blive vandet, ligesom, eller altså, hvis du ikke har væske i kroppen nok. Hold op! Nu hører du lige efter, hvad jeg siger. Hvis man ikke har væske i kroppen, så kommer der ikke vand i kroppen, og så visner de. Og så lever du uden vand. Nej, det kan man ikke. Fordi vand, eller blodet skal nu fortyndes med vand. Fordi ellers så bliver det sådan noget klumpet noget. Det er rigtigt. Okay. Det er måske fordi du ikke har hørt ordentligt efter i dine kropstimer. Min kropstimer. Ja, men har sådan noget, jeg kan Altså undskyld, men hvor tror du, jeg har en søn? Tror du ikke, jeg har hørt efter i kropstimerne? nej. Ja. Fordi så vil du vise dig om prævention. Prævention, eller hvad det hedder. Det brugte jeg ikke. Nej, nemlig. Du kunne få AIDS og... Hvad hedder det mere? Og Hvad kaldte du det? AIDS. Sagde du ikke AIDS? AIDS, ja. AIDS! Hvor gør det med næsen? AIDS! Det kommer fuldstændig hvad. Nej, jeg vil ej. Sådan her, Marlene. Okay, klar. Jeg tør ikke gøre det igen. Det kommer meget mere på sig. Okay. Papir, hold op. AIDS! Der kommer blik, giv mig en ny papir. Ellers så tager jeg bare næse i de der. I de der. Hvor ligger den? Lægger på min næse. Jeg troede, den lagde din bryst. Nej. Hvor er du dum.